tidspunkt. De kan ikke rigtig nå top 4, eller det kan de faktisk ikke. Og de kan heller ikke rigtig nå at blive hentet. Nej. Og der så vi jo, hvad der skete med et andet hold, som ja, vi siger måske kan nå final, eller ja, top 4. Men OB, som også lidt havde den her mentalitet med, vi føler ikke, vi har så sindssygt meget at spille for. Så gik de ud og vandt. Der kommer den over til Virar. Nej, kommer først der. Så kommer Ronaldo derinde. Altså, det er godt forsvaret af Pilm. Det kunne godt blive det sidste angreb nu, hvis han kan nå at få den frem. Skal han skynde sig? Pilm. Lang træk nu. Det når han ikke. Går så 0-0. Altså stadigvæk ikke nogen mål, men masser af nervøsitet, masser af spænding mellem Sønderjyske og FC København. Til tider en lidt frustreret Pilm i første halvleg, mest af alt, når han spiller lige to et træk for meget eller noget lignende. Ikke to spillere, der spillede sig frem til noget massivt offensivt. Jeg ser Pilm, han har skiftet Josebio ind, tror jeg, i stedet for Mbappé. Godt være, kun får en eller to chancer. Der kommer den der. Der er den. Der er den lige præcis! En Pilm cocktail! Blandet på den helt rigtige måde. Shaken, not stirred. Og så står der 1-0 til FC København. Så kan der være åben. Og det er altså bare... Den opskrift, den er bare umulig at gøre noget imod. Over 90 minutter. Ofte så tager den her skud. Stadigvæk lige få sekunder igen, men de gik altså lige her. Nej. Nej. For sidste mulighed. Nu skal han ikke længere tilbage. Åh, lige lidt for langt tilbage, men det bliver altså en 1-0 udebanesejr til Pilm. Så han vil ikke være helt uden forhåbninger og ambitioner, er jeg sikker på, fordi han har altså et offensivt spil med rigtig meget pace i driblingerne og også tempo i pasningsspillet, der nogle gange kan bryde modstanderens defensiv fra hinanden. Men det er altså en af verdens bedste FIFA-spillere. Hvad er I så? Er der et eller andet, der ikke fungerer for den? Indtil videre fungerer det for Marcuso. Sønderjyske skal have noget ud af det her opgør mod FC i København. Står altså stadigvæk 1-0 samlet på Pilms scoring mod Bente i det første opgør. Nu ser vi altså OB, der er kommet bagud mod Horsens. Og lad os lige følge med. Der kommer til venstre højre! Og så står der 1-0 til Sønderjyske! Ronaldo slår til, og det hele er lige mellem Haderslev og København. Og der kommer den velkendte reverse elastico. Fantastisk lavet. Og Nordsjælland, altså stadigvæk 0-0, og dermed Lyngby, der er på vej mod 3 point der. Men det der, det er ikke de samlede resultater, er det? Nej, det her er resultaterne i kamp 2. Ja. For at man lægger mærke til Helsingør, altså foran samlet 2-0. Og 2-0 til Sønderjyske! 2 udebanemål af den unge HK! Ja. Jeg sidder også og tænker på de andre playoff-hold. De må godt nok tænke, vi skal ikke op imod Sønderjyske. Ja, og så kommer der en mulighed igen. Kan han holde væk? Modstanderen væk? Vi kan! Det kan han! Det kan han! Hvad bliver det til? Det bliver til 3-0! 3-0 til manden, som seerne stemte ind som nummer 1 i Power Ranking. Marcuso FCK rystede i deres grundvold i det her opgør. Fejl. Og lige meget om det er ukoncentreret fra Marcusos side eller ej, altså at slå Marcuso på den store scene 3-0. Og dermed altså vende et opgør og tage 3 point til sit hold. Det er simpelthen et statement af karakter af den unge mand i billedet her, rookie i ligaen. Velkommen tilbage i studiet. En ihærdig kamp. Marcuso taber 3-0. HK, går der rygter om ny kontrakt over Sønderjysk, eller hvad? Skal du lige forhandles lidt nyt? Det ved jeg ikke. Det skal du ikke spørge mig om. Det skal jeg da. Det er da dig, der skal gå ind og sige til dem, hallo, bank lige på døren og sige, hvad sker der her? Ja, den tager vi efter sæsonen. Efter sæsonen? Hvordan kan det være, at du lige pludselig begynder at være så varm? Altså, er du sådan en type, du virkelig slår mig lidt som sådan en? Ja, jeg slapper lidt af og sådan noget. Og så lige pludselig nu, når det gælder, så begynder du at skrue bissen på. Har du været lidt for useriøs i løbet af sæsonen? Nej, jeg tror bare igen, som jeg også sagde inden, at det handler om at vende sig til det og blive tryg ved at spille herinde. Og så kommer det lige så stille. Og så fortalte du mig jo bare snor lige, at du ikke frygter Marcuso. Det viser du. Ja. Han må se op til dig. Han kommer med de korte svar. Ja.
Hvad, det er første gang, jeg faktisk hører publikum begynde at snakke. Det ord, jeg hører allermest, det var, han bliver domineret. Ja. Hvad har du at sige til det? Jeg synes, det er meget lige første halvleg. Så scorer jeg på kickoff efter det, der sidder han på det, så fin anvender, eller fortjent anvender, undskyld. Man skal jo også passe på med, hvad man ønsker, siger man nogle gange jo. Du vil jo gerne møde ham. Ej, det ja. Ja, jeg har anden kamp som altid, det har han også, så det er jo meget lige til. Og I er top 4? Ja, vi er ude top 4. Ja. Ja, det... Ja, så vi bare vinde vores sidste kamp. Vi kan ikke gøre så meget andet end det. Vi har tabt 2 dumme kampe i dag, og det er kun på vores egne hænder. Er HK herover en ny Superliga-stjerne? Pas. Det var et stort pas. Det er jo meget muligt. Det er svært at vurdere på 24, så nu må vi se, hvad der sker, men det er da været god i det, jeg har set. Jeg spiller en god kamp mod mig også, så kan du for det. Kæmpe kado, HK.